som er kød til hverdag. Jeg kan få noget ned. 3 minutter. Nu bliver bare nødt til at skrue det ned. Ja, nu er du 5 minutter så langt. Ja, 3 minutter skal du ikke tid til at sidde og passe. Lad være snak. Spis. Nu kan jeg godt, Thomas. Kom nu. 2 minutter. Man begynder sådan helt at føle sig hjælpeløs. Er det ikke rigtigt? Din søster sidder ved siden af. Du skal vise, at du kan. Ja, så griner hun af dig fra nu af til nytår. Man kan bare gøre griner lige så meget hende, for hun tabte tid på mig. Det er nemlig, at vi snakker. Æg. Nej, det er Hvorfor plads til dem? 2 minutter. 50 kroner. Ej, han kunne lidt nødt til at sige det til. Ej, nu bliver du nødt til at skynde dig. Jeg tror ikke, det er det. 1 minut, kom nu, Tjavner. Det er nu ikke. Der kommer en pokal mere. Få dit navn på. 1 minut og 20 sekunder. 1 minut og 12 sekunder.